Shut up, dumbo. Fisk. Nå, drenge, nu skal I høre. Jeg var henne hos Lars Ole og grave den der op i nat. What? Ja. Og nu skal I høre. Planen er i dag, at vi går ud og nakker nogle tyskere. Det synes jeg er en god idé. Said shut up. Det er jeg med på. Ja, vi ved... Altså min mand han kan kun gå lige nu, det irriterer mig. Okay, hold nu kæft og lad Sjøt tale. Jagt, jeg giver nu min befaling for, hvad jeg agter at gøre. Lige nu befinder vi os ved den gård, der hedder La Gazau. Den ligger i den østlige del af mappet. Er der nogen, der er i tvivl om, hvor vi er? Nej. Den ligger 1, 2, 3 kilometer sydøst for Neville. Jeg sætter markat i sidechat. Godt. Punkt 1. Gruppens intel. Vi ved, at vi er op imod omkring 20 tyskere. Og hvis vi skal have en chance for at slå alle dem ihjel, så bliver vi nødt til at få nogle flere våben. Derfor så går vi op, og så reconner vi Weapons Depot. Og Ja, for at se, hold lige. Så vores objectives er at destruere de her 5 objectives, de gule. Og det er så, de er bare response teamet, kan man sige. Og der vil være AI i ved henholdsvis checkpointsene og objectivesne. Der vil være AI-tyskere. ja, og de er ved German Barracks lige nu, ikke? Jo, og de har fået besked på, hvordan de må reagere. Er der AI's ved De German må Barracks? sende en patrulje, der ligger og kører rundt lige nu, før de kender til vores eksistens. Og der er kun væbnede vagter på basen, som der er væbnet. Resten, Jamen, de troller bare rundt. Må jeg spørge noget? Hvad? Er der folk ved German Barracks, tror jeg? Ja, det er der, de er. Hvis du hører det efter. Ja, jo, men fordi hvis de går sådan lidt rundt, ikke? Så skal vi bare snige os ind, og så skal vi stjæle alle deres våben og plukke dem alle sammen. Jeg tror, Hvordan det ved du, at er. de går lidt rundt? De går rundt ind i deres base. Boy har en pointe. Fordi hvis vi Vi kan også bare aflede dem. og hvis vi kører op og angriber Weapons Depot, vi så bouncer tilbage syd, så kan vi godt tage German Barracks. Men lige pt, så synes jeg, vi skal gå op og række Weapons Depot først, så vi får nogle våben. Vi kan også Hvad- prøve... hvad? Vi kan Jamen, også... hey, må jeg prøve med at komme med forslag? Nej, jeg skal lige tilføje noget. Må Hvad ikke hedder komme det? hurtigt? Altså, hvorfor regner I med, at de ikke, sætter nogle vagter på deres egen barak? Okay, men det er fordi, i Arma er der jo tit huller i alle væggene. Og hvis du måske har sådan 3 folk liggende ude i skoven ude ved German Barracks, ikke? Så kan du tage nogen op, og så kan du springe det der Weapons Depot der, ikke? Så vil de nok en del tyskere tage op og afslutte området, mens der er nogen, der kan kravle ind i German Barracks og prøve at tage nogle af våbnene. Men altså nu, lad os nu angribe målene samlet. Ja, det er lige tidligt nok at Fordi dele op. Det kan godt være, jeg vi gør det synes- senere. Ja, og så synes jeg heller ikke, at vi bare skal gå direkte ind og wreck deres base. Fordi så bliver det heller ikke sjovt for dem. Det er sådan rimelig fucked at bare angribe en tysk garnison. Ja, det er det, jeg mener, ikke også? Altså, i virkeligheden har der været mange flere end kun 20 mennesker der. Man kan ikke huske i Jo, drengene vi kan fra godt huske, men det kan være lige meget. et eller andet Fordi Sankt at, det gælder ikke. Det nytter ikke. Okay, Det er meget- hvad sagde du? Jeg sagde ikke noget der. Nå, du sagde, okay. Hvad har vi i køretøj til rådighed? Så vi har en rød traktor, vi har en motorcykel og en lastbil. En rød Jeg vil gerne køre motorcykel. Hvad er traktor? Fuck, hvor nice. Hvad? Frederik, er det din? Hey dudes, Okay, dudes. jeg blød halvbanan rundt om mig. Det er sådan død. Hvem? Det er bare Simon, der bare kigger ned med åben mund og bare... Okay, kom nu. Kom nu ind. Kom nu ind med jer for helvede. Hvad er der galt med dit øjne? Er vi alle sammen inde nu? Ja. Hallo, Lukas? Ja? Er det din røde traktor? Hvad er du kører, Sjøt? Den er vigtig fin. Er der sådan en hurtig jet, ligesom i Arma 3? Hvad gav du for den? Den er tunet og det hele. Hvad laver han? Den kan køre 3. Han har vel ødelagt den allerede? Prøv nu, der drejer verden her. Prøv at tige stille, så hør efter. Du kan høre dem, eller et eller andet hanomag, eller sådan noget pis. Det er svært at høre. Helt over en Opel. Den er ikke sat i overgrund.
Nej. Jeg ved ikke rigtigt med det her, altså. Hvad hvis vi bliver fanget? Hvad gør vi så? Ja, så skyder vi os selv. Tager jeg bjerten, og Så tager vi den der selvmordspille der. Eller? Har vi noget Det har sejr? vi ikke. Har du sådan en? Fuck, hvor Ja, ja. fancy. Har du flere af dem? Nej, jeg har kun den ene. Nej, hvor er det vildt. Har du seriøst? Og giver det virkelig? Hold nu kæft. Jo, værsgo at drikke det. Ja, hvad? Nej, det er ikke. Meget tror jeg, der skal til for at nakke en half-track. I har jo hørt, hvordan det er i fængslerne efter tyskerne har overtaget. Man får ikke noget stegt flæsk en gang til jul. Hvordan er det, den der Ikke dæk? tvivl. Hvordan er det, Hvad den der fuck er der dæk? galt med tyskerne? Den der først tager vi... Tyskerne og... Ja, Først et eller andet. tager vi Gøling i hans fede... Hvad laver han? Vi ikke synge en julesang. Ja, jeg kan ikke huske det. Men de har jo indført todestraf, så... Dødsstraf. Det er noget, de lige har indført, de der tysker der. Er det dødsstraf? Ja. Ja, der er Du noget. skal først få en ret, men der er højst ikke hørt sandsynlighed for, at du bliver skudt. Nej, jeg læser ikke aviser. Jeg er ikke med sådan nogle sociale medier der. Det er Du har heller ikke nogen Sociale øjne, så det giver ikke mening. Men I ved jo ham vognmanden Lars Ole der. Ja, Han har fået lungebetændelse efter han blev holdt tilbage af en tysker hele natten. drenge, jeres motorcykler, nej. jeres gummistoler, de er altså nede i jorden. jeg tror jeg. Ja, det jeg godt kan lide. Så vi kan Altså, Osvald, dit knæ er inde i boringsknæ. Nej, det er noget knee-loving lige der. Og det er mit og dit ben også. Ud af! Vent. Kan vi ikke bare tage den til fods herfra? Jo, det gør vi også. Nå, men det fangede jeg ikke lige. Jeg ved ikke, hvornår du sagde det så. Og så skal vi nordpå. Ja. Skulle jeg blive her? Jamen, Okay. Hvad skulle jeg? Simon, Hvad du skulle jeg? følger med mig, for du har... Riflen. Og hvem har Ja. ikke noget våben? Ja, jeg ikke. Er der nu en her, der ikke har noget våben? Husk nu, at AI'sne, de er ligeglade med, om I ikke har våben. De skyder Det jer ved jeg alligevel. Jeg har ikke noget våben. Nej, alle dem med våben, følg med. Ja. Kom. Vent. Hold øjnene åbne. Boeing. Hvad? Boeing. Ja. Hvis jeg ved godt, det er cheating, men hvis jeg skriver dem, så kommer du over med lastbilen hurtigt nordpå. Okay? Hvad sagde han til ham? Ja, han siger, at han skriver, hvis han skal komme med lastbilerne. Det er lidt cheating, men det er han ligeglad Vi med. leger bare den med mobiltelefon. Ja, nej, Simon, det gør vi så Simon. ikke. Nå, ja, Det er en okay. brevdue. Brevduer. Jeg har glemt, vi er 1944. Det er brevmyr. Kom nu med ham. Brevmyr. Ja, jeg er god til det der historie. Nej, det er bare brevmyr. Hold nu kæft, Osvald. Okay. Det er ikke engang sjovt. Hold snak til minimum. Hvad fuck laver? Så som om man styler. Kæft, han larmer ham bøje der. Bundgården lige hernede. Ammunitionsdepotet. Er det den? Ja. Åh, for helvede. Den er gennem jer buskaget, dreng. Ja. Okay.
Jeg ser, hvem Osvald blive her. Simon? Ja. Du er klar til at skyde i tilfælde af, at der sker noget. Fabian, Ja, så skal jeg lige have en ordentlig position. løb tilbage og hent de andre. De andre? Okay. Ja. Altså ved bilen? Ja. Okay. Vi skal have dem frem, så de kan få våben, inden de når at komme, de der tyskere der. Her, hvis du ligger der her, så kan du se lige ind i courtyard og over til bilerne. Ja. Kan du se? Hold Okay, der er et hul i væggen lige her. Det er fandme fedt der. Ja, nu kan jeg godt se... Jeg kan ikke se, jeg kan stadig ikke se du nogle kan jo ikke kontakter. connecte shit. For helvede, der er ikke respawn. Vi venter til de andre de kommer. De flagrer med sort. Måske har de fået pest alle sammen. User left your channel. Kom her. Jeg synes, de alle sammen disconnecter. Åh, fuck! Løb, dreng! User disconnected from your channel. Fuck! Simon! Angreb! Angreb for helvede! Er nogen nede? Jakob angriber, lad os følge efter ham. Ja, kom. Er I alle sammen okay? Jeg er ramt, jeg er ramt, Lad kom i dækning for helvede! Kom i dækning! Kom så i dækning! Ind bag dækning! Jeg kan ikke skyde mig derfra. Jamen, ind bag dækning for helvede. Hvem er nede? Det er Simon. I helvede, hvorfor kom I ikke i dækning? Hey! Er han død? Ja, han er død. Fuck. Tog du hans rifle? Ja. Hvorfor kom han ikke i dækning? Han nåede det ikke. Han var ramt i forvejen. Måske kunne Jo, han løbe. men altså, han... Jeg tror ikke, han kunne løbe så hurtigt. Så er vi opdaget. Er du nede? Nej. Kan du se ham? Nej. Jo, han sidder lige her. Han sidder lige her til venstre. Jeg skød. Jeg fik en. Jeg fik også en. Jeg fik ham. Godt skud. Det er fandme svært med de her pistoler. Ja. Det er kommet i bedre dækning. Hen og find dig et eller andet rigtig godt våben. Jeg dækker dig. Okay. Øj, nice. Jeg tager en kar fra ham her. Jeg har det. Lad os rydde compoundet, sådan til de andre kommer. Giv mig alle dine Men pas granater. på. Skal fandme passe på. Kan jeg ikke take hans fucking kar? Jeg kan mærke, at de der amerikanere, de allerede er på vej. Ja, som her. Okay. Jeg har Ja. hans kar. Han er død. Nice. Nej, han er ikke helt død. Hvor ser du ham? Jamen, de er, i busken derovre. De er til højre for huset. Døde han? Øj! Det er bedre dækning. Fuck, det er lort. Osvald, Ja! er du okay? Ja, er du ramt? Nej. Hvor var de? Var de bare lige til højre for det der hus lige fremme? Jo, men de løber rundt i buskaget. Fuck, man, jeg håber Treben og de andre snart kommer. Øj, jeg kan godt se dem. De er til venstre. Jeg ramte en. Godt skud. Ja, det var fandme godt. Jeg kunne kun se hans bryst og hoved.
Øj, de ligger der bag huset. Jeg så en, jeg ramte en, jeg ved ikke om han døde af det. Det gjorde han nok, men det kan godt være, der er flere tilbage den der brønd der. Til venstre for Opel-bilerne. Fik en med en maskinpistol. Nice! Ah, de skyder på mig. Fik en til. Smukt, Jakob. Det kører. Næsten. En til. Er det en dude, det der? Nej, det er en bil. Jeg kommer over til dig. Fuck, men vi skal væk herfra hurtigt. Ja. Det bliver vores død. Vi blev opdaget før tid. Ja. Sådan det. Jeg kan høre en bil. Ja, vi er skrevet. Der er så meget ammunition, som du kan. Ja, jeg har røggranater, hvis det er. Har det. Jakob! Ja. Jakob, lad os snatche en motorcykel. Ja, Jeg kører. jeg har det. Jeg skal lige have noget ammunition til den her. Oh fuck, der står en lige der. Videre. Jeg er ramt! Kør. Kom ind! For helvede. Fuck, det er svært at styre det her. Kør. Jeg er ikke i sidegunnen, men det er lige meget, bare kør. Den er fucking svær at styre, den her. Løvel for helvede med piler. Op i buskaget op. Op til trælinjen. Skynd dig. De har bare været her. Jamen, vi bliver nødt til at finde et andet sted at få våben. Men nu kan jeg give min pistol videre til en anden. Det kan du også. Ja. Hold her. Ind i buskaget, gem dig. Og så skal du heal. Okay, jeg er åbenbart ikke ramt. Kan vi ikke tage den her MG42, der sidder på? Ja, det kan vi ikke. Nej. Øj, fuck. Simon, det skal... Nå, ja. Øj, fik du en G43? Ja. Nice. Skal vi leave den her og køre og gå, eller hvad, synes du? User left your channel. Nej. Ja, lad os det. Lad os komme tilbage til de andre. Var det den her vej? Ja. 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 Er den ikke, burde den ikke være lige heroppe, bilen? Jo. Hvor er de henne? Er det ikke? Øj, er de ikke inde ved farmen der til venstre? Nej. Øj, er derovre i hvert fald. Ja, bøje, ja. Skal vi ikke hente ham? Lige om lidt. Jeg kan se Bøje. Han kører ud på vejen. Er de andre her? Hvor er lastbilen? Hvorfor har de flyttet den? Jamen det går jo ikke så godt. Jamen det er fordi de er henne ved byen med lastbilen. Okay, så lad os gå derned. Nej, men de er der, hvor de lige kom fra. For helvede. Det er rimelig fuck det her. Bøje, sluk motoren! De kommer efter os! Hvad? Sluk motoren! Hvad er der? Simon er død. Shit er død.
Vi har ikke nogen våben. Ja, og de andre, de smuttede hen til byen, da vi blev angrebet. Det var ikke så godt, fordi at, nu kom de der amerikanere. Okay, her, jeg dropper min kold til dig. Nej, jeg vil ikke have noget. Okay, jeg har sådan håbet på sådan... Jeg så bare sådan... Jeg vil gerne blive fanget, så har jeg syngt sange fra mig sådan... Can I sing a song for you guys? Jeg tror, vi genlaver det her. Jeg skal virkelig gemme knalderne, så bare gemme cheater til jeg de her lige, hus. og så skriver jeg til dem, at de skal tilbage til os. Nej, lad være. Lad være, boy. Ja. Men altså, det er sådan lidt fuck, vi er rimelig nedspredt lige nu. Jamen, det er deres egen skyld, og det er vores egen skyld. Det Men er I destroyed the target, hvad gjorde I, ikke? Jo, men altså, vi kunne høre, de kom, de der fucking amerikanere der. Eller også var det dem. Det ved jeg ikke, vi hørte en bil. Jamen, hvordan døde Simon? Var det AI eller hvad? Ja. Han blev skudt. Han blev skudt lige i ansigtet, fordi han skyndte sig ikke at løbe i dækning. Jamen, han havde bare, jeg tror, han havde skudt ham i benet eller sådan noget. Men fuck. Der kan kun så kunne han have lagt sig ned og kravle for helvede, så han havde dækning. Vi skulle have taget den der, skal vi ikke køre hen? Køre hen med den der motorcykel, den og så kan vi alle sammen køre. Ja, det var derfor, vi kørte så langsomt, ikke? Ja, det er derfor, kørt så langsomt, ja. Boy, hvis en af os kører hen på motorcyklen og henter den anden motorcykel, måske en af os, fordi vi ved, hvor den står, og så kan vi alle sammen køre den. Okay, jeg troede lige, I ikke havde taget tyskervåben, men det er godt, det så jeg lige havde. Men hvor boringer dem hen? Jeg så også, de kommer direkte hen til stedet, og så er de garanteret blevet sprunget i luften. Vi må gå ud fra, at de også er døde. Okay, hvis tyskerne kommer nu, så stropper jeg mit våben og løber over, så jeg overgiver. Nej, hallo, hvis vi går ud fra, at de er døde, skal vi så ikke bare køre sydpå? Bare så langt væk fra muligt. Vi kan også men altså, der er ikke plads til os alle sammen på den motorcykel. Nej, men det er derfor, jeg synes, vi skal hente den anden. Vi kan rundt i en truck simpelthen. Bliv her, boy. Vi kommer. Ja, jeg bliver her. Jeg vil også lige tjekke på situationen sammen med gutterne derovre. De er garanteret blevet taget til fange. Jeg gemmer lige hurtigt mit våben, så hvis de kommer, så dræber de mig ikke. Ja. Det går så galt. Jeg kan mærke, at tyskerne finder os, og Bøje han står bare der sådan, hvornår kommer de? Ja. Den er her! Jeg har fundet den. Har det? Skal jeg køre? Okay. Hopper ind som Gunnar. Har du styr på det? Jeg har styr på det. Når jeg kigger op, kigger den ned. Hvad er det, der lyder sådan? Vores motorcykel, ikke? Hvorfor er den tændt? Hallo. Hey, grib din gun. Okay. User left your channel. Okay, hvor kører vi hen? Kører vi sydpå ned til German Propaganda Office, eller hvad? Ja, vi tager Propaganda Office. Det lyder godt. Hvor mange af dem, jeg tror, vi kan nå at lave, før vi bliver blasset? Oh, fuck! Du kørte ham ned! Er du nødt til? Nej! Du slår ham ihjel! Jeg er ikke død. Gå hen og hjælp ham. Ja, jeg ved det. Drop Shadow! Men det er fordi, det lagger så meget. Ja, det er rigtigt. Det må du tage til meget undskylde, boy. Kan I høre mig? Ja. Det gør intet. Det lægger også virkelig meget for mig, jeg ved ikke lige, hvad der sker. Jamen det er serverlag, det er ikke spillag. Bleeding stopped. Fuck, der Så heal ham lige helt, sådan, så han ikke swire. Og brækker mine ben. Rimelig imponerende, du kan heal. Hvis du kan heal mine brækket ben, hvad jeg kalder Jesus nu af. Så. Ja. All injuries. Hop ind. Kan være 3 den der? Ja. What? User left your channel. Nu kører vi. Og kan man ikke kalde den? Han er nok blevet skudt. Boy, Lukas, alle dem, de er døde. Ja, Boy, han er død, ja. User left your channel. Ved vi om Trebien, han er død? Det ved jeg ikke. Han er...
Bærne Hvem helvede har ligger hoppet lige inde. af? What? Vi er tæt på tyskerne! Det er tyskerne, der skriger! Kør! Det er tyskerne, der taler! Lad være med at skrige sådan noget, fordi så kan vi ikke lide en tysker. Undskyld. Men jeg hørte ham, det er den lille dreng. Ja, jeg hørte ham også. Jeg kan bare mærke, der kommer sådan en sønderkrumskøretøj. Er du seriøst, hvad laver I? Og vi rører på os. Osvald? Det er den lille dreng. Ja, hvad er der? Kunne du også være om, det er den lille dreng, boy? Ja, jeg ved ikke, hvad der skete, mand. Og så kunne jeg høre... så kunne jeg bare høre dig skrige. Ja. Jamen, Conforti, det er ham der, den lille dreng der. Han er lige disconnected. Det er fucking genialt, der hvor nummerpladen. Rest in peace headphone users på YouTube-videoen. Der har lige siddet og hørt hele jeres plan. Jeg tror, I sidder og tager pladser i kirken eller sådan noget. Hvad? Det er fordi, jeg røg ud igen. Det er ikke min skyld. Tager de pladser i kirken? Ja, ellers har I pladser på basen. De sad bare sådan, get back to the spot, så han muligt bare sådan, gør klar og maskingeværende frem og... De hørte dig sikkert komme forbi. Og så kunne jeg bare høre dig sidde og fnise i baggrunden. Jeg tror ikke, vi skal hoppe af her. Nej. Men her. Jeg lige kan gemme den her lidt bedre. For der er en brønd her midt i ingenting. Kan I se byen lige længere frem? Ja. Det er vi skal hen. Vi får et ordentligt våben til bøje. Det betyder så meget, når der er så meget lag. Det Jeg tror, at træben stadigvæk er i liv. Træben? Nej, men jamen, han er ikke disconnected nemlig. Jeg elsker bare, når du kalder ham træben. Smuk. Det lyder bedre end træben. Der er skrevet Miller. Det kan være, at de kan dræbe hinanden. Pas på! Den vej her. Jeg går User den anden left vej your om huset. channel. Ja. Pas på i bygningen, de er inde i bygningen. Gå ind i bygningen. Der er nogle våben, boy. Jeg er i gang. User left your Er du okay? channel. Ja, de er døde alle sammen. Kan vi bare væk nu, ikke? Han snakker om, at vi skal restart. Hvad fanden det, tænker jeg? Vi skal sgu ikke restart. De skal da ikke have lov til at vide, hvornår vi er skrevet. Nå nej. Nu kommer de. Det er altså kørt væk på den her vej her. Hvis de omringer mig, siger jeg bare, at jeg er Gestapo, jeg arbejder med dem. Don't worry. Og så skyder en og stør jeg. Jeg laver en flamme. Nej, jeg laver en sin flamme i citronen, så tager flammen også bare... Eller citronen, det kan jeg ikke huske, men han skyder bare rundt altså. Jeg har aldrig set den film. Det er et must. Jeg ved det godt. The flame in the citron. Lemon. Hvor jeg er ikke god til svag. Flame in the citron. Yes. Jeg melder sig det ikke ligesom citronium. Det er nødt til at være citron. Jeg kan ikke se en skid. Jeg kan heller ikke sige noget forfærdeligt til det kantiske hoved. Det er ikke personligt ment. Det er sådan fuldstændig worthless, det her sigte. Nå, jeg er MP42, ikke? Jeg kan også venstre. Venstre, ja. Nemlig. Ja, der, venstre! Bare bliv ved med at køre, Problemet er, at de har en MG42 foran, og vi har også en foran. Vi skulle have en bag i. Vi kan køre hurtigt dem. De kommer direkte, de efter os. Jamen, vi kan køre hurtigt dem, Jeg kan ikke kigge bagud! Hvorfor kan jeg ikke kigge bagud? Hold alt inden. Jeg ved det godt.
Stang. Fuck. Jeg er bange. Jamen, jeg har et skjold bag mig. Jeg ved. Ja, tak. Du sidder lavt. Hvor er jeg ramt? Au. Bare kør ind til siden, vi er fucked sådan her. Kør ind til siden og vent den om, så jeg kan skyde dem med engben. Nej, vi skal bare væk fra her. User left your channel. Hallo, vent den om. Ja. Det her, det bliver vores last stand her. Er det ikke, hvis vi kan gøre mere skade? Men du skal heal. Jeg er ikke ramt. Er du ikke? Nej, det er Boy, der er død. User Hvor er left vi? your channel. Hvor fuck Okay, skal vi kom blæsende opad der. Jeg tror, Og så jeg er på drejede vi af. drugs. Så ramte vi en vej. Og nu er vi på en gård. Jeg tror, jeg er på drugs. Ej, jeg ved, hvor vi er. Er de ikke efter os? Lad os stige og løb. Ja, vi efterlader den her. Så ind til SS Hauptmann Snyders. Vest på. Vi drager vest. Der er biler her. Jo, men kan du ikke se det store hus derovre? Det er der, hvor Hartmann han bor. Eller Hauptmann Snyder. Hauptmann Schneider. Ja. Det ved jeg, fordi Karen Merete, hun arbejder derinde. Hun serverer bajer til dem om aftenen. Nå, okay. Karen Merete. Ja. Jeg har indsigt på patruljerende Deutschen. Han er fandme mange biler, ham der Hauptmann Schneider. Ja. Hvad er det hans personale? Jeg sprinter hen til muren. Jeg kommer, når du er der. Oh fuck, der står en lige der. Jeg skynder. Så hvad der skete med Simon. Ja. Er du klar? I was born ready. Oh, fuck! Er du ramt? Nej. Kom så, Jakob. Du buster dem. Fuck! Microphone muted. Microphone activated.